Når du smiler til mig, bliver jeg i godt humør. Og jeg ved det, fordi det er dig, der gør mig øre. Jeg er bare fordi, at jeg er. Du skal fandme ikke slikke på mine fingre, dit klamme røvhul! Ja. Jeg kunne jo ikke undgå at se din lille eskapade der. Men ved du hvad? Med min erfaring bag mahogniet her, så kan jeg godt lige fortælle dig, at det måske var på tide, du lukkede ørerne op. Lyt og lær. Kan du ikke bare lade mig være? Kvinder, de skal ikke tages for varsomt, du. Kvinden, hun er en ilter satan, er hun. Der skal håndspålæggelse til, skatter. Jamen, jeg står her bag ved baren morgen, middag og aften. Jeg har gjort i 21,5 år, du. Ja, og jeg får det store overblik, du. Det kan jeg godt lige sige dig. Og der er paralleller. Der er lighedspunkter. Til hvad? Til storvildsjagt. Nu vi er ved storvildsjagt. Hvem kan vi tage? Vi kan tage min tip-grandonkel, Sir Høgnild. Har jeg nogensinde fortalt om ham? Jeg gider det ikke. Jeg gider det ikke igen. Det billede, det blev snuppet op i Torshavn i 1934, då. Det var lige før han tog over til Alaskas issletter og de varme babysæler. Og senere, så fik jeg igennem en god ven fat i et fotoalbum. Og det er jo fantastisk med disse små sæler. Selv i døden ser de uskyldige ud. Rygepause. Så for satan. Hør du overhovedet efter? Hvor fanden var det nu, jeg kom fra? Jo, vi var på vej til Dallas. Ja, det er en by over i Amerika. Var du klar over det? Nå. One small step for man, one giant leap. Cut! Det var fantastisk.
Ja, det var så historien om, hvordan min tip-tip-grandonkel Sir Høgni, han fik gjort kål på den lille satan til Moskus og Sobuko. Og en masse andre småting. Han var en mand af konsekvens, var han. Du snakker, og røven den går. Jeg kommer sgu da bare herind for at få et lille put af hende den lækre madame. Kan du da fandme ikke se, at jeg har haft en rigtig dårlig dag? Hvordan er det, du sidder og sviner, bitte ven? Så lukker vi! Pivski. Unge mennesker nu til dags er mest til rock og jazz. Men jeg nu derimod, jeg synes danstoppen er god. Når jeg spiller op til dans, brede smile